Nej, er du der? Shit! I'm like... Ja, fuck! Jeg faldt ned. Jeg kan se dine underbukser. Nu kan du bare kigge ind. Så er sgu frit over udsyn nu. I was born by in the L.A. Born in the USA. Born in Mississippi. Born in Mississippi. I work. Oh no. Hvem skal styre nu? Oh, dude, jeg har en teori om, hvordan man får den til at stoppe. Hey, prøv at se. Oh. Den ligger sig også over. Oh. Vågn, dit svin, vågn. Det er sgu da vildt. Ja. Jeg skulle bare lige have tænkt over noget før, da vi sad fast på øen med den. Åh, oh, man, prøv at se det. Det ser vildt ud, når man har alle de kisser. Det ser f***ing nice ud. Ja, og lige om lidt, så går vi ned, og kraken kommer. Vi kan da selv slå der, men f*** det. Ej, nej, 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 det gider vi ikke. Vi skal, nej, vi skal fylde det her op. Du skal have en, du skal prøv at tænke, at vi sejler literally lige forbi den ø, hvor vi kan sælge. Ja. Og sådan, hey guys. Hey guys. You guys got bad commercial rates. We don't wanna sell with you. No, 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 we only sell for the... Tror I ikke, tror I ikke, vi kan huske dengang, vi ikke må få mere grog i baren, bare fordi vi var lidt for stive? Åh! Åh, han fik mig! Oh my god! De har to springtønder, de går rundt og holder på. Jamen, det er det. Ja. Altså, lige pludselig. Ja. Oi! Oh, vi har sprang lige fire tønder i luften med et skud! Du fik, og det vi fik en commendation! Ja, de er alle sammen døde bare. Oh. Men de stod bare på stribe. Nej! Ja, jeg sloop. Ser den. Åh, oh, er det en sloop? Ja. Jeg siger det, jeg skyder, jeg skyder fra den her op fra det her tårn af også, så. Og så må vi se, om vi kan få den til at sejle væk. Ah! Ja, jeg hopper op og tager kanonen herovre. Hvis jeg kan det. Bare hele tiden holde øje med dem. Jeg er død nu nemlig. Bare så længe du ikke lige lader dem komme på vores båd, eller skyde efter vores båd. Ja, de er væk fra vores båd. De sejler væk. Nej, det gør de ikke da. Gør de der er en herop for at synke vores båd. Jeg er død igen nu. Du skal skynde dig rigtig, rigtig meget op på vores båd, og så lap den. Eller skride herfra. Jeg ved ikke, om vores båd overlevede det. Fuck, det ligner, den synker. Det synker, den synker. Er båden nede? Den er sunket. Jeg kunne ikke nå den over. Af en eller anden lille grund, så begynder jeg lidt at fortryde, at vi ikke solgte, da vi sejlede lige forbi den outpost. Sådan det, sådan det. Jeg kan se kun se tre crates her. Kan du se det der? Eksplosion. Nej. Nå, jeg sprang bare lige i halvdelen af skelettet i luften. Bare stop der, stop der. Ja, prøv. Det er til din venstre, tror jeg, hvis man kan sige det på den måde. Jeg kan se nogle crates der, men det ser ud til, at det næsten ikke er nogen. Dude, der er et eller andet på shitter, der skyder kanonkugler på mig. Du bliver nødt til at stoppe dem. Ja, ja, jeg prøver at komme op. Det er der kanontårn op, ikke? Nej, det er en eller anden på stranden. What? Nå, no. Okay. Ja, ja, jeg ser. Har du dræbt ham? Ja. Okay, nice. Der er en mere med derinde på øen, dude. Er det? Ja, jeg kan se to havfruer her. Åh, jeg sidder fast. Åh, det nye skib kommer nu. Sæt dig en kanon der, som kan pege herude af. Åh, fordi jeg skal op fikse skibet, fordi jeg ramte på land for at se, om jeg kunne dreje den hen til vores loot. Ja, de skal til at lighte. Så, de lighter vores skib op. Jeg tror, en af dem kommer over på vores skib nu. Ja. Jeg kommer i hvert fald over på deres. Ja, jeg har gennemhullet det. Nice, nice, nice. Men, ja, vi dør. Vores skib, det synker, tror jeg. Åh nej, det er en bombe! Nej! Oh my god, oh. Jamen, deres skib går under, deres skib går under. Duh, ja, men det er lige meget. Oh. Kom og fix, kom og fix. Ja, undskyld, ja. For helvede, det er fordi, de har næsten alt vores loot. Jamen, det er det! Jamen, jeg kommer! Ah. Jeg tror, vi overlever det nu. Ja, det er fikset, og så skal vi skynde os at loot den op. Okay, lad os se. Der er i hvert fald noget her, jeg tror, det er sådan, det cirka det halve, vi... Næh. Ja, hvor er alt vores loot henne? Der er fire kasser te her.
Ja, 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 men så er det om på den anden side af øen herovre. Der ved det tårn. Nu kigger jeg lige på kompasset her. Det er sydvest. Sten synker. Nej, I synker looten efter noget tid for at despawn. Det var jeg sgu ikke der. Så nu flytter jeg. Ja, det tror jeg, fordi der er tre kasser te her og og en dust, men det er det. Så hvor fanden er alt vores andet? Nu spørger jeg måske lidt mærkeligt, men skal jeg gå ind og tage resten af skeletterne og finish den nøje her, så de ikke kan se kranien? Ja. Okay. Så går jeg hen og tager resten, så der ikke er noget kranie i luften, og så håber vi på, at vi kommer væk med to gange. Men skal jeg ikke tage den anden looter? Jo jo, jo, det er det du gør nu. Jeg fikser. Eller jeg smadrer skeletøen. Bare husk at holde øje med vores båd, om den får huller, for der er shit, der står skud efter den lige nu. Ja. Hvad der er rigtig vigtigt er, hvis der er noget, der er i gang med at synke, så tror jeg lige, at du skal tage det, og så droppe det igen op på toppen af fladen. Ja, ja, ja. Så det ikke despawner. Det har respawnet, Jannik. Det kan han tage over. Okay. Det er ikke godt. Jeg tror, jeg dør nok. I see it, I see the shit, I see the shit. Hvor fanden skyder den kanon? Der! Jeg er på vej ud til Cannon Tower. Ja, jeg har fundet tingene. Jeg er på vej okay, ud til. Husk at tjekke, om der er huller i vores skib, så det ikke lige synker. Ja. This is like real pirate now. Okay, sådan der. Jeg har nakket skelettet her. Cannon Tower. Nice. Er der alt looten, eller er det bare sådan lidt af... Der ligger f***ing meget loot. Altså alt det værdifuldt i hvert fald. Okay. Jeg kan sgu ikke se looten længere. Jeg ved ikke, om den er despawner. Ej, tror du, den er despawner? Jamen, den, jeg står lige præcis her, hvor jeg har taget alt det andet. Jeg er helt under vandet. Ej, det begyndte nok at synke, så. Det håber jeg virkelig ikke. Fuck! Det dør nok. Ej, nej, jeg kan se tingene. Det synker, men jeg måske kan nå det. Jeg skynder ned, og så bare tab dem en gang, og så drop dem igen, tror jeg. Åh, jeg er død. Damn, der var mange skeletter der. Men jeg fik alle de skeletter, der var, jeg kunne se. Ja, skelethoderne. Vi havde så også mange, rigtig, rigtig mange kister. Ja, men jeg fik også 4 eller 5 kister på. Okay, så hvis vi bare cirka fik det halve tilbage, så er det vel okay. Jamen, det er cirka det halve. Der er ikke det hele her. Vi mangler den her Stronghold Chest. Skal jeg tage det over, eller hvad? Ja, sure. Og lad os så komme tættere på øen med skibet, og så tager vi Skull Island og skynder os væk herfra. Hey, skibet kommer! Deres skib kommer! Det er løgn. Ja, det er dem, de har sejlet over. Ja, dude. Det er præcis det samme. Vi skrider. Ja, vi skrider det her. Vi har gode kister alligevel til det her. Ja, vi har skam helt fine kister. Så må vi tage et skold på et andet tidspunkt. Goddammit! Jeg tror, de holder den derude, for at en svømmer hen til os og boller os. Ja. Ej, nu skyder de også. De kanoner derinde fra stranden, de rammer os. Ja, det er ikke så godt. Men jeg holder lidt tæt på stenen, for at den måske kunne tage lidt. Ja, lad os bare skynde os at komme ud herfra. Alright, jeg har fikset. Nej, der er flere huller. Okay, vi kan ikke blive ramt af en eneste ting, hvis du siger, at vi ikke har nogen ekstra planker. Får jeg bruge min sidste planke på det her hul nu? Fuck. Alright, vi kommer stadig væk med nogle skattekiste, men jeg tror, vi mistede nogen i processen. Ja. Okay, det burde være den ø derovre til venstre. Den derovre. Tror jeg. Og derovre? Ej, okay. I'm turning. Ja. Nu skal jeg se, hvor tæt på vi er på kanten. Okay, bare drømme. Rimelig tæt mere venstre, hvis du kan. Nå, ja. Okay. Alright, ind og selv. Yep. Jeg tror, det var det. Lad os se, skal den her sælges til ham her? Hvor fik vi slet ikke nogen penge for de sidste par der? Det kom bare lidt senere. Jeg tænker også. Okay, vi tjente lige over 10.000. Så det er okay. Det er okay. I forhold til, at vi havde en major setback. Ja. Ja, i forhold til, at det var mega tæt på, at vi kom væk med ingenting. Ja. Det er et AI-skib, der er ude af. Jo. Den håber jeg lige, vi kan sejle forbi. Ja, det håber jeg sgu. Ja, det er lige om bag på den anden side, kan jeg se. Ja, jeg kan sgu godt se dem. Og det er et kæmpe skib, der har taget den ø. Ja, for helvede. Fuck, man, det er en galleon. Nå, nej, det derovre. Nej, det er et AI-skib. Nej, om bag det.
der er der et kæmpe skib hen ved Skull Island. Nåååå. De er ikke sejlet derfra endnu, jeg tror de er i gang med at tage det op på deres skib. Jeg prøver bare, du ved, mand, hvis vi havde en af de der bombs der. Det kunne være sygt. Men hvis vi får lov til at sejle op ved siden af dem, så skal vi bare plyndre igennem dem. Jeg er virkelig bange for det her skib, fordi at vi får akku på. Jeg prøver virkelig at holde mig sådan ude i kanten af dem. Nu er der lige kommet lidt tog, jeg håber ikke. Nej, de er der stadig, de holder der. Man, prøv at tænke, hvis vi bare kan plyndre igennem alt deres lort. De får en gun barrel, eller tager den her, hvis de tager sådan en på deres skib. Ja, så går vi op på deres skib, bang! Bang, og så er det bare, bang. Men problemet er, selv efter vi har nakket deres skib, så skal vi dræbe 4 personer, fordi de har en galleon, så de er 4 personer. Ja, det er rigtigt nok. Men igen, vi har intet mist, vi kan bare dem. Ja, vi kan bare gå så mok, som vi har lyst. Jeg håber heller ikke, de lægger mærke til os for den her hvide tog, så. Direkte syd-sydøst. Øj. Jeg håber det er jorden, jeg tager lige alle special balls på mig. Ja, jeg bare lader de kanoner. Jeg går også lige ned og tager en kanon. Det er bare... Men bare sørg for, at de der special balls, de skal, man skal være sikker på, at de sidder lige ude. Ja. Det er sgu ikke spændende. Har du styr på, hvilke nogen er så blevet til? Yeah. Den vigtigste at ramme, det er den lille af her. Resten, det er sådan lidt... Okay, godt nok. Det er bare lige sådan, at vi ikke waste et eller andet på en forkert tid. They will not notice us. I hope not. We are ninjas. Jeg ved ikke, hvis du lige kan komme herop foran og se. Åh nej, det er f***ing løgn, mand! Det er løgn! Det er løgn, det er kraken! Hvorfor? Hvorfor? Vi prøver at dræbe andre, Kraken, please! Ej, hvor irriterende! Okay, jeg dræber en Kraken, jeg er ligeglad. Hvis du skal ødelægge... Ja, bare skyd de her special balls her. Vi kan jo ikke bruge dem alligevel, hvis vi dør. Altså, nu lægger de i hvert fald mærke til, at vi kommer der. Det er godt nok lidt irriterende. Åh nej, jeg bliver taget op. Åh, det gør jeg. Åh, dammit. Altså, nakkeren engang taget bare vores skib. Ja, man kan nogle gange slå den her på siden på den helgen. Ved du hvad, ellers så må vi skulle skyde os selv af kanonerne hen mod deres skib. Så bare tage så langt vi kan. Nul! Jeg blev kastet op og ned og op og ned, og jeg skulle bare bananer. Ja, det er noget lignende det samme her. Jeg har ikke nogen bananer på mig, dem har jeg sat af. Åh, nej. Ja, jeg kan ikke overleve det her. Det var noget. Den druknede mig. Det er som om, jeg ikke kan komme op. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Når jeg spiser bananer. Ja, det er fordi, den er ikke gang med at drukne der. Den holder der under vandet. Nå. Ej, det var da virkelig træls. Ej, er du også død? Ja. Ja, det var et virkelig, virkelig dårligt tidspunkt, mand. Vi havde alle special cooler på hver side. Og det hele er sat op. Det er bare at prøve at ødelægge gameplay for os. Ja. Kan du huske dengang, vi bare ledte efter kraken? Nu kommer den hele tiden og mega smadrer os. Okay, jeg er på vores skib, og det synker. Ole? Ja, jeg kommer lige ned. Ah, damn, det synker helt. Jeg ved ikke, hvilken retning. Der! Jeg begynder at svømme hen mod deres skib. Det er løgn. Jeg tror faktisk, de er på vej væk fra en derhenne. Prøv at tænke, hvis den kraken ikke havde været der, så havde været der perfekt timing. Sejlede lige op forbi. Ja, det er ikke sikkert, at vi har vundet, men vi er fandme provokeret. Ja, jeg er rimelig sikker på, at vi kunne have smadret deres båd uden problemer. Ja. Vi skal bare kigge på kortet, hvad den fucking hed, øen. Ej, det er løgn, det her. Så. Jamen, jeg prøver at svømme væk fra kraken og komme hen til deres skib og det. Ja, de sejler nu. De er godt i gang med at skride, kan jeg sige. Øj, kraken skød mig hen mod dem. Nice. Jeg har bare ikke nogen bananer, jeg halv HP. Altså, det skal være ude i det der. Hvad fanden, jeg er død nu? Ej, det var en haj. Jeg har lige overlevet kraken, og så kommer der bare en haj, jeg snitter mig. Satans, mand. Men det var sjovt. Det var bare så ærgerligt, at vi havde den perfekte plan. Og så er det kraken. Jamen, jeg synes, det er som at være i biluheld på vej til et bankrøveri. Bare planlagt det for fuck. Ja, planlagt det i et år, sådan en bankrøveri, og så er det bum, biluheld.